Hej, så er det tid til fire boganmeldelser her i min serie af boganmeldelser af de her 25 bøger, jeg skal læse i 2018. De andre ligger også herinde på siden eller på kanalen, eller afhængig af om du er på Facebook eller på YouTube. Dem kan du gå ind og se, hvis du er interesseret. Jeg har ligger også et link til den liste over de 25 bøger, jeg skal læse her ovenover eller nedenunder videoen, eller afhængig af om du er på Facebook eller YouTube. Og i dag der handler det om den bog, der hedder Man's Search for Meaning. Og jeg er på skiferie i øvrigt, så det er derfor, at jeg har sådan lidt hyggestemning her. Jeg sidder i en fin træhytte oppe i Norge og hygger og er blevet færdig med bogen her. Så nu tænker jeg, at jeg vil lave video, mens jeg har den i frisk erindring. Og det, som bogen handler om, det er mening med livet, basically. Den hedder Man's Search for Meaning, og den handler om en psykiater, som har været igennem koncentrationslejrene i 2. verdenskrig, er jøde, og har været i koncentrationslejre i omkring 4 år, tror jeg nok. Og fortæller om det. Den er sådan delt op i to halvdele i bogen. Første halvdel handler om hans oplevelser i koncentrationslejren, og den anden halvdel handler så om en speciel skole inden for psykoterapien, som han har lavet på baggrund af sine oplevelser i koncentrationslejren, som handler om mening med livet. Noget, han kalder for logotherapy, fordi logo kommer af logos, som betyder mening. Jeg tror, det er latinsk ord, logos, som betyder mening. Eller også er det græsk, det ved jeg ikke. Det betyder i hvert fald mening. Og pointen med den her logoterapi, det er, at man snakker ud fra, hvad er meningen med livet, hvad er meningen med dit liv, og på den måde behandler man folk, der har forskellige former for problemer eller lidelser i deres liv. Men allerførst så snakker han om oplevelserne i koncentrationslejren, og det er sindssygt spændende at høre om. Det er vildt fascinerende. Det er meget mere forfærdeligt, end jeg troede i hvert fald. Jeg har ikke sådan faktisk set så meget dokumentar og sådan noget om koncentrationslejren, så jeg vidste ikke særlig meget om det, da jeg gik ind i bogen her. Men det er jo helt grotesk. Altså, man kan slet ikke forestille sig, hvordan nogen er kommet igennem det der, og er sådan nogenlunde sunde og raske mennesker på den anden side, for det lyder fuldstændig forfærdeligt at være en del af, og det gør også bare, synes jeg i hvert fald, når man læser det, at man bliver enormt taknemmelig for ens eget liv, og at man ikke har vokset op i den periode, og ikke har skulle været igennem den slags. Så enhver form for problemer, eller udfordringer, eller lidelser, som jeg går igennem, eller de fleste andre mennesker i dag går igennem, er vand set i forhold til de ting, som ham her forfatteren, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder lige nu, han hedder noget med Franklin, tror jeg nok, han har gået igennem i sit liv. Det er enormt spændende at høre om. For at nævne nogle eksempler på det her, så kan jeg sige, at han starter med at fortælle, at de kommer til den her koncentrationslejr. Og det der første, der sker, det er, at de kommer i sådan en togvogn, hvor de har været presset sammen 80 mennesker. De har været nødt til at ligge oven på hinanden og kunne næsten ikke have haft plads til at bevæge sig i den her vogn. De bliver så læst ud på en togperron, og dem, som henter dem, er fanger fra lejren. Men det er et specielt hold af fanger, som tyskerne simpelthen har sat til side, og så har de givet dem god mad og gode leveforhold. Simpelthen for, at de skal se sunde og raske og glade ud, når de møder de nye fanger, sådan til de nye fanger slapper af og tænker, nå, men så er det ikke så slemt at være i sådan en koncentrationslejr her, som jeg har hørt, så er det nok, de ser fine ud, de her andre fanger her, så det skal nok gå, og så kunne de ligesom holde dem stille og roligt, mens de transporterede dem til lejren, så de ikke gjorde oprør eller prøvede at flygte eller noget andet. Allerede her på togstationen, der sker en udvælgelse, hvor der simpelthen står en tysk officer og vipper dem til den ene eller til den anden side og siger, du skal herover, du skal herover, du skal herover. Og det viser sig så, at de 90% af dem, der er blevet vippet over til den ene side, de bliver simpelthen gasset med det samme. Og resten, de bliver så sat i arbejde i lejren. Og så er det ligesom, så er man i gang med at være koncentrationslejr. Og det fortæller han så om det her med, at livet i koncentrationslejren handler meget om, at der er en ny udvælgelse hele tiden af, hvem skal gasses, og hvem kan blive ved med at fortsætte med at arbejde. Og det han så siger er, at det bliver meget tydeligt for ham med tiden, at dem, som bliver valgt fra, som skal gasses, det er dem, som ikke kan arbejde mere. Dem, som ligesom har givet op, eller som bare er nedslidte, er syge, er dårlige og har givet op. Og
det han så kommer frem til er, at det er fordi, de ikke længere kan se mening. Det er fordi, de har mistet deres tro på, at det giver nogen som helst mening at prøve på at komme igennem det her og fortsætte og kæmpe videre. Og derfor så giver de simpelthen op rent mentalt. Og det gør blandt andet, siger han, at de sygdomme, de har i kroppen, for de er jo næsten alle sammen syge på den ene eller den anden måde, de tager simpelthen over og dræber dem, eller også så bliver de simpelthen bare, så stopper de bare med at gide og stoppe om morgenen og gå ud og arbejde, og så bliver de valgt fra ved næste udvælgelse, og så bliver de gasset. Og det vil sige, at han siger direkte, at han kunne ud fra at snakke med folk og se på deres kropssprog, hvordan de opførte sig, så kunne han se ham der, han bliver valgt fra i næste udvælgelse. Og han kunne simpelthen se det, fordi de havde mistet deres idé om, hvad er meningen med det her. Så det er sådan hele grundlaget for hans logoterapi her. Det er, at mennesket generelt kan klare langt mere, hvis der er en mening med tingene. Vi er meningsmaskiner, kan man sige. Vi har brug for mening for at kunne køre os mennesker, og vi prøver også hele tiden rent mentalt at skabe mening med alting. Og det er så det, den her terapiform handler om. Og det var jo blandt andet hans mening, og noget af det, der fik ham igennem det her, det var, at han tænkte, hvis jeg kan gå igennem det her, og jeg kan analysere mig frem til nogle ting, som så kan hjælpe folk bagefter, når jeg kommer ud på den anden side, så giver det faktisk mening at gå igennem den her lidelse. Hvis jeg kan bruge den lidelse til at analysere på, fordi det er jo ret unikt, det her, der sker lige nu. Det er jo ikke normalt, at folk er i så forfærdelige forhold, som der var i de her koncentrationslejre. Og det vil sige, at jeg kan faktisk stå tilbage bagefter med en unik viden, som kan hjælpe rigtig mange andre mennesker. Og det gav det hele en mening for ham. Og det gjorde så, at han kunne komme igennem det og kunne overleve og kunne holde modet ligesom igennem alt det her. Det er sindssygt interessant at høre om hele det her koncentrationslejr og hvor forfærdeligt det var. Og han fortæller sådan ligesom om, at der er nogle faser i forhold til, hvordan man rent psykologisk håndterer noget, der er så forfærdeligt. Hvor han fortæller, at til at starte med, så er alle i benægtelse, og tror simpelthen, at de vil blive løsladt lige om lidt, at det er en fejl, de kommer til koncentrationslejr. Det er der nok nogen, der opdager snart, at jeg bør slet ikke være her, og så sender de mig hjem til min familie igen. Og næste fase er så totalt indvendig følelsesmæssig død. Det vil sige, han siger, at du bliver fuldstændig lam indvendig. Det påvirker dig simpelthen ikke længere at se døde mennesker, og se vold, og se alle de forfærdelige ting, der skete hele tiden. Han nævner sådan et eksempel, hvor at, han blandt andet har stået og snakket med en. En halv time senere ser han samme persons lig ligge på gangen udenfor, og det rører ham slet ikke. Han tænker faktisk på, har han noget tøj eller noget, jeg måske kan bruge, som jeg lige kan tage og bruge, fordi det kan stille mig en bedre situation. Og på den måde bliver det fuldstændig larm. Han nævner også en anden situation, som jeg også synes var ret sådan, hvor han siger, at han har arbejdet med at hjælpe de syge blandt andet i lejren, fordi han var uddannet doktor. Og der kommer så et barn ind på den her stue, hvis ben er fuldstændig sorte, fordi de simpelthen er frosset i stykker, fordi at han har fået en straf, der hedder, at han skulle stå udenfor i sneen i bartær, på grund af et eller andet, han har gjort. Så er han blevet stillet derud i bartær, så hans ben blev fuldstændig forfrosset og fået koldbrand og alt muligt. Og det skal så simpelthen skæres af, hans ben. Og det er også sådan, han siger, at jeg kunne ingenting mærke indvendigt. Altså, det var bare ligesom om, at jeg så tv-avis, eller du ved, der skete et eller andet helt almindeligt. Og det er sådan, han siger, allerede inden for 2-3 uger, er det fuldstændig død indvendigt, og kan ikke mærke noget. Og sådan fortsætter det jo så i alle de år, hvor man er der, og bagefter kommer så tredje fase rent psykologisk, hvor du lige pludselig begynder at få dine følelser tilbage, og du begynder at reflektere over alt det, der er sket, og have konflikter med dig selv om, hvordan kunne jeg være sådan, og sådan nogle ting, og have skyldfølelse og alt sådan noget. Helt forfærdeligt. Men så er der den her logoterapi, som han har fået ud af det, som er i virkeligheden er det, der ligesom er det takeaway, man kan tage fra bogen og sige, det kan jeg faktisk bruge til noget. Fordi det er en speciel form for psykoterapi, hvor han behandler folk ved at snakke med dem om meningen med deres liv, eller med livet i det hele taget, eller meningen med de problemer, de har. Og ved at finde en mening med tingene,
så siger han, så kan du faktisk løse rigtig mange psykologiske konflikter inde i folk, eller psykiske sygdomme kan faktisk, det kan faktisk blive forbedret utrolig meget ved, at du finder en mening med ting, eller mening med livet, eller at du kan distancere dig selv fra tingene ved at sige, jamen den her lidelse definerer ikke mig som person, jeg har en anden mening med livet. Og jeg har prøvet at tage nogle citater her, for der er sindssygt mange gode citater i bogen, som jeg synes, man virkelig, der er sådan er tankevækkende på en eller anden måde. Og det første, jeg vil fremhæve, det er noget, som han nævner mange gange i bogen, og som jeg synes er sådan lidt motiverende, og det er et Nietzsche-citat. Nietzsche siger, "He who has a why to live for can bear almost any how." Og det er jo det her med, lige så snart du har et hvorfor, en mening med tingene, så kan du gennemgå næsten en hvilken som helst form for udfordring, eller lidelse, eller problemer, som skal håndteres. Og det er ligesom grundpræmissen i bogen. Så har han en anden en her, som jeg synes er ret interessant, som handler om lidelse. "A man's suffering is similar to the behavior of gas. If a certain quantity of gas is pumped into an empty chamber, it will fill the chamber completely and evenly, no matter how big the chamber. Thus, suffering completely fills the human soul and conscious mind, no matter whether the suffering is great or little. Therefore, the size of human suffering is absolutely relative." Så det han siger her er, at ligesom gas, hvis du pumper gas ind i et rum, så vil gassen fylde rummet. Uanset hvor meget eller hvor lidt gas der er, så vil det fylde rummet fuldstændig ligeligt. Og det er fuldstændig det samme med lidelse, siger han, at du kan ikke sætte en størrelse på lidelse, for lidelse vil fylde dit sind, uanset hvor stor eller lille en lidelse det er. Og det vil sige, størrelsen på menneskelig lidelse er fuldstændig relativ, fordi det er en individuel oplevelse. Du kan ikke mærke andre folks lidelse. Så det største problem, du har oplevet i dit liv, vil altid være den største lidelse, du nogensinde har oplevet. Og vil være lige så stor som nogle andres store lidelse. Så du kan ikke opgøre lidelse i størrelser. Og det som det giver mig, det her citat, det er en bedre forståelse faktisk for andre menneskers problemer. Fordi det siger jo netop, at du kan ikke gør andre menneskers problemer op i størrelse. Du kan ikke sige, jamen prøv at høre, jeg har gået igennem det her, som er meget værre end det, du har gået igennem. Så lad være med at klønke over dit problem-agtigt. Du er nødt til at indse, at et problem kan være lige så stort for nogen, som det største problem, som du nogensinde har haft i dit liv, hvis de ikke har haft større problemer nogensinde, fordi det er fuldstændig individuelt relativt, det her med lidelse. Så det synes jeg er ekstremt interessant. Og det her med meningen med livet, som man så snakker om, der synes jeg, han har nogle interessante pointer omkring. Hvad andet siger han på et tidspunkt, at de fleste af os har en idé om, at meningen med livet, det er ligesom noget, vi skal finde. Vi stiller livet, kan man sige, det spørgsmål, hvad er meningen med livet? Men han siger, at i virkeligheden, så kan man også vende om at sige, det kan i virkeligheden være, at det er livet, der hele tiden stiller dig det spørgsmål. Hele tiden kaster nye ting i hovedet på dig, udfordringer, eller gode ting for den sags skyld. Og så er det din opgave at tage stilling til, hvad er meningen med det her? Så der er ikke nogen generel mening med noget som helst. Der er en individuel mening. Og han siger blandt andet, nu skal jeg lige se, om jeg kan finde det her i mine citater. Yes, han siger nemlig her, at det, og det synes jeg er ret interessant. "What matters therefore is not the meaning of life in general, but rather the specific meaning of a person's life at a given moment. To put the question in general terms would be comparable to the question posed to a chess champion. Tell me, master, what is the best move in the world? There simply is no such thing as the best or even a good move apart from a particular situation in a game and the particular personality of one's opponent. The same holds for human existence." Så det han siger her er, du kan heller ikke spørge en skakspiller, hvad er det bedste træk i verden? Fordi
hvad der er det bedste træk, afhænger fuldstændig af hvordan brikkerne står på brættet lige præcis i den her situation, og hvem din modspiller er, og hvem du er. Og det er fuldstændig det samme, siger han, med den menneskelige eksistens, eller den menneskelige mening, at der er ikke nogen mening generelt, men i den enkelte menneskes liv vil der være en mening i en given situation, og den mening kan ændre sig hele tiden. Så ifølge det her logotherapy, så handler det om i din givende situation at finde ud af, hvad er meningen lige nu med mit liv, og den kan sagtens ændre sig. Men det handler om, hvad får du af udfordringer eller gode ting i dit liv, og så simpelthen hele tiden finde ud af, hvad er meningen med det her for mig. Og blandt andet så siger han, jamen, hvis man skal finde en eller anden generel mening med livet, så kan man jo sige, at det er altid at håndtere de ting, der kommer, og finde en mening, sådan så du kan håndtere de ting, der bliver sendt i din retning. Og så snakker jeg meget om det her med, hvis nu at du oplever et eller andet, som er forfærdeligt, hvis nu du har en eller anden sygdom, eller du har et handicap, eller du kommer til skade. Det har man jo også nogle gange hørt om folk, som kommer til skade i en eller anden ulykke, og så bliver de lamme. Og så finder de alligevel en eller anden livskraft indvendigt til at udrette noget med deres liv. Ikke? Og det er det, han siger, at nogle gange så handler det simpelthen om for sådan nogle mennesker at sige, jamen, jeg sidder i en unik situation her, som der ikke er særlig mange mennesker, der oplever. Og det vil sige, ligesom ham i koncentrationslejren, så kommer jeg til at sidde med en unik viden om, hvordan er det at være i den her situation, som jeg måske kan bruge til at hjælpe andre mennesker. Og det er så meningen med den lidelse, jeg har fået her, det er, jeg skal simpelthen finde ud af, hvordan jeg kan bruge den her unikke situation, jeg er blevet placeret i, til at hjælpe andre mennesker, eller til i hvert fald at få et eller andet ud af det, fordi i enhver situation er der noget positivt, en eller anden form for mening, du kan tage ud af det. Det har han også et citat omkring, som jeg også gerne lige ville læse op her, hvis jeg kan finde det. Bum, bum, bum. Han har blandt andet et her, som er ret kort, som jeg lige kan tage også, som hænger lidt sammen med det, hvor han siger, the more one forgets himself by giving himself to a cause or to serve another person to love, the more human he is and the more he actualizes himself. Og faktisk, det han siger her, er jo mere du kan glemme dig selv, og i stedet for at dedikere dig til en eller anden sag, eller til andre mennesker, eller til at elske et andet menneske, jo mere realiserer du faktisk dig selv, frem for hele tiden at fokusere på dig selv. Fordi det giver utrolig meget mening at gøre noget for andre, eller gøre noget for en sag. Og faktisk så er der også meget forskning, der viser, at sådan noget som depression og angst og sådan nogle, hvad skal man sige, negative psykiske sygdomme, det kommer tit af et utroligt stort fokus på sig selv. At faktisk så kan du ofte afhjælpe de her ting ved at skifte dit fokus fra dig selv til andre. Det er tit fordi du fokuserer på alt muligt, som du ikke får, eller som du føler er urimeligt over for dig selv, eller du føler, at du ikke slår til i dit liv. Og hvis du i stedet for hele tiden at tænke på dig selv, så retter dit fokus på andre mennesker og siger, hvad kan jeg gøre for andre mennesker? Hvad kan jeg være for andre mennesker? Er der en sag, jeg ligesom kan gå ind i og kan hjælpe med at rykke fremad? Så forsvinder de her negative følelser omkring en selv, for lige pludselig har ens liv en mening. Bum, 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 bum. Det var det her med at finde en mening med, yes, her. When a man finds that it is his destiny to suffer, for eksempel hvis du kommer til skade og bliver lam, he will have to accept his suffering as his task, his single and unique task. He will have to acknowledge the fact that even in suffering, he is unique and alone in the universe. No one can relieve him of his suffering or suffer in his place. His unique opportunity lies in the way in which he bears his burden. Så det er jo det her med at indse, at det er en unik byrde, du har fået, og at din mulighed for at give dit liv en mening ligger i den her byrde, som du har fået.
og klare den og finde ud af, hvordan klarer man det her, hvordan håndterer man det her, og så kunne give den viden videre til andre, eller simpelthen bare takle tingene, og dermed stadigvæk være et, hvad skal man sige, aktivt medlem af samfundet, eller hvad man skal sige. Der er en anden ting, jeg gerne vil vende. Nu kan jeg se, nu er vi nået op på 20 minutter, så det bliver en lang video det her. Men der er en anden ting, jeg gerne vil vende, inden jeg slutter af. For det synes jeg nemlig var sindssygt interessant. Og det er... Ja, det her. Fordi han snakker om, at i den her koncentrationslejr, der sker noget interessant med folk, fordi de ikke ved, hvornår de ryger ud. Det svarer lidt til at blive sat i fængsel, uden at vide, hvor lang er min straf, hvor lang tid skal jeg sidde i fængsel. Og det gør noget specielt ved folk, når de har en lidelse, som de ikke kender slutningen på. Eller ligesom tidsperioden, tidsperspektivet på den. Det gør, for det første, at du får et forvrænget tidsbillede. Han siger, at en dag kan føles som om, den tager enormt lang tid. Men lige pludselig så er der gået 2 måneder sådan her. Så man får sådan et mærkeligt forvrænget billede af tid, hvor dagene snegler sig afsted, og alligevel så går tiden vildt hurtigt, når man ser på lang sigt. Og samtidig så mister man lidt sin idé om fremtid. Du bliver enormt sådan retrospektiv og kigger bagud. Fordi du føler ikke, at der er nogen fremtid, fordi du ved ikke, hvornår det stopper det her, hvornår du kommer ud af den her lejr her. Og derfor så er det svært for os at tænke fremad i sådan en situation, og se en fremtid for os, hvilket gør, at vi simpelthen kommer ind i sådan en sump, hvor vi bliver enormt fokuseret på os selv netop, hvilket kan give depression og alle sådan nogle ting, og bliver fokuseret på fortiden, hvilket bare pacificerer os, for vi kan ikke bruge det til særlig meget, og blive ved med at gå og dvæle i, hvad der er sket før i tiden. Og det, som er rigtig interessant ved det her, det er, at han siger, det er faktisk, forskning viser, at det er faktisk fuldstændig det samme, der sker ved folk, der mister deres job. Fordi de kender tidshorisonten for det her. De ved ikke, hvornår de får et job igen. Så de får faktisk den samme mærkelige fornemmelse for tid, hvor hver dag føles enormt lang, men lige pludselig så er der bare gået et halvt år, hvor du har været arbejdsløs. Og samtidig så mister de den her fornemmelse af, at der er en fremtid, der er et mål, de kan arbejde frem imod. Og det gør, at de bliver enormt passive og retrospektive, og tit kan det ende i depression, fordi man begynder at fokusere utrolig meget på sig selv, og man i stedet for at tænke fremad og tænke, jeg skal det her, og jeg glæder mig til det her ude i fremtiden, så tænker man, åh, hvor er det også bare træls, og åh, tiden går langsomt, og hvad fanden skal jeg lave i dag, og så sidder man og tænker tilbage på alle mulige gamle ting, der er sket før i tiden, og bliver pacificeret på den måde. Det synes jeg var enormt interessant, fordi det han jo så siger, at kuren til det er at tænke over meningen og blive ved med at bevidst, hvis du ved det her, hvis du er opmærksom på, at det er sådan, det påvirker dig, når du ikke kender tidshorisonten på din lidelse, så kan du jo bevidst gå og repetere for dig selv, hvad er mine planer for fremtiden, hvad er det for et mål, jeg arbejder frem imod. Giv dig selv nogle opgaver, sæt nogle mål for dig selv, hold dig selv i gang, så du ikke ryger ind i den her retrospektive, passive cirkel. Så det var det, jeg kunne nå at fortælle. Jeg kunne godt fortælle en time, kan jeg mærke, om den her bog. Den har været sindssygt spændende at læse, og jeg kan klart anbefale den, ligesom alle de andre. Jeg lægger et link til bogen over eller under videoen, afhængig af, om du er på YouTube eller Facebook. Og jeg vil sætte kæmpe stor pris på, hvis du vil dele det her indhold, hvis du synes, det er brugbart, og du tænker, der er nogle andre, der kunne bruge det. Jeg vil også sætte kæmpe stor pris på, hvis du subscriber til kanalen her, eller liker min Facebook-side, sådan så at du får besked, når der kommer nye ting, og også at mit budskab kan komme længere ud. Fordi jeg gør det jo det her, sådan så at flere mennesker kan få glæde af den her viden, jeg nu sidder og jeg sidder og indtager en masse viden her og prøver at sprede det ud. Og forhåbentlig så er der nogen, der kan bruge det til et eller andet derude, som så kan udrette et eller andet med deres liv, så vi alle sammen kan være med til at gøre samfundet og verden til et bedre sted at være. For det tror jeg nemlig er meningen med mit liv, blandt andet. Den næste bog, jeg kommer til at anmelde, den hedder Grit, den er i gang med lige nu, og den handler, nu skal jeg prøve at gøre det kort, fordi den er blevet lang, den her video, den handler om en speciel egenskab, kan man kalde det, som forfatteren har fundet frem til, som er meget sigende i forhold til, om du opnår succes inden for næsten hvert felt.
eller hvilket som helst felt. Det hedder grit, og det er sådan en blanding af udholdenhed og passion. Sådan en speciel blanding af det, som hun har fundet frem til, og hun har fundet frem til sådan en måling, hvor hun kan måle, hvor meget grit man har, og så har hun fundet nogle teknikker til, hvordan du kan kultivere det her grit i dig selv, og som sagt, så er det noget, som er, det er rigtig godt, den her grit scale, hun har lavet, er rigtig god, det er noget af det bedste, der findes til at forudsige, om folk vil opnå succes med det, de laver, eller ej. Så det læser om lige nu, og det er den næste boganmeldelse, der kommer. Og kan du have det rigtig godt, og give den rigtig meget gas derud. Vi ses!